Så det kan godt være, han skulle overveje en Sutsko-sponsor. Esser. Der var lidt tekniske problemer, men nu er kampen altså i gang mellem Al-Bashir og Esser. Han har været op omkring Essers felt og har presset ham helt ned, ligesom vi ser nu her. Så kan det altså gå hurtigt. Godt lavet. Der kommer kassen så! Jeg skulle bare lige udfordre ham lidt. 1-0 til Al-Bashir. Og det er måske altså lidt imod den stil, han normalt plejer at praktisere, hvor han lidt hurtigere vil søge muligheden og åbningen. Så stopper han lige op ude foran feltet og finder den rigtige aflevering ind på Ronaldo. Gode ting her for Al-Bashir. Har også fået en god start på sæsonen, synes jeg. Og i øjeblikket er det den her sådan heavy rotation med... Man ved aldrig rigtigt, hvem det er, de stiller med. Det kan jo både være godt og skidt, fordi så er det svært at forberede sig på. Det er altså rigtig godt presset, det her Al-Bashir. Og så kan det gå hurtigt. Bare fine offensive takter. Det var ikke så mange afslutninger, Al-Bashir spillede sig frem til, men til gengæld så var han klinisk, da han kom til den første. Ja, det må man sige. Og så på trods af de 10 første minutter, hvor det lignede, at Esser han havde spillet sig i nogle, frem til nogle fine ting, så synes jeg bare, at jeg har fået godt sat lidt mere rent offensivt med sin forsvarsspiller. Men der er Ronaldo! Han får den der, så han får alvor tæt på nu, Esser. First warning. Træværket står altså stadigvæk og ryster dernede. Mens Esser bygger op igen. Ja, han så igen, Ronaldo! Nej, det er godt reddet også det. Stadigvæk. Lige et par sekunder igen, men hvis han holder bolden her, så bliver det altså fløjtet af. For den helt oppe på højre kant. Men det tager en 1-0-sejr. Det er en god sejr. Ja. 1-0 til FC Nordsjælland efter første kamp, men det var altså på hjemmebane. Det er okay, jeg elsker altid at modbevise dig, eller snakke lidt imod. Men det er vel sådan, altså for begge spillere, hvor meget skal man så sætte? Altså, fordi det, der er mit problem med det resultat, det er, at et mål til en af de her to spillere ændrer alting. Og hold bagved. Stærk. Hvordan kan vi påstå, vores spiller er bedst i de kommende opgør? Ja, så snakker vi lidt om det her med, hvem det er, der skal gå forrest og tage ansvaret. Og jeg synes, at rollerne har været lidt fordelt i den forstand, altså vi så i de to første sæsoner. Det kan blive farligt, Ronaldo. Det gør det. Ej, hvorfor skyder han med venstrebenet der? Jo, det var en underlig afslutning, og det bliver også afslutningen på første halvleg. Vejle og Arrow har brug for mål i den her anden halvleg, som netop er startet. De er blevet 1-0 samlet, og hvis de taber den her kamp, så vil de altså have flere nederlag end sejre efter 5 runder. Måske rusk lidt op. Kommer han bredt her? Skal han søge mod baglinjen, så kan der komme noget. Han får den med sig. Han får den med sig i flere omgange. Nej, det er rent tilfælde, hvad der sker. Hul lidt væk dernede fra, så kan han godt prøve at se, om han kan lægge lidt pres på. Så Nordsjælland sådan skade til Van Dijk. Kommer ind og scoringen til Arrow. Og den kommer netop fra det her træk ind fra kanten. En ny vinkel. Og så selvfølgelig også lidt en omstilling. Hassan Players forsvar ude af position. Men de sidste par gange, Hassan Player har været i boldbesiddelse, der har man godt kunne se, at han har søgt lidt efter en lang mulighed for at finde en bold i dybden, og så måske få en chance, tror jeg. Hassan Player. Hold øje med Cristiano Ronaldo derinde. Der er meget plads derinde. Ja. Kan så tage Manuel van Dijk her, og det er skakspillet. Der falder til Ronaldo! 2-0 til Arrow! Og Hassan Player kan simpelthen ikke tro sine egne øjne. Det bliver en lille smule tilfældigt til sidst, men intentionen er der hele vejen for Arrow. Det er et boldtab, lige efter at Hassan Player har erobret. Men det er altså også en spiller, der ikke accepterer, at kampen er slut, før den er slut, og han søger det til det allersidste. Og så ser han den her ubalance. Jeg tror, han går over manuelt Hassan Player og tager fat i Van Dijk, og det gør, at han kommer blandt en halv meter forkert på den. Og der kan jublen altså bryde løs for Vejle. Det er aller sidste sekund, at de går fra et enkelt point til tre, og frustrationerne er tydelige hos FC Nordsjælland. Wow. Det er sådan noget her, jeg har savnet fra i Superligaen, at for eksempel, der lige bliver kastet en dejlig flaske til det, vi kan lide, masser af følelser. Hassan, hvad sker der? Du var bange, mand, som jeg sagde i en interview. Det ved jeg sgu ikke, om jeg var. Jeg synes, at jeg spiller en fin kamp. Det er en meget tæt kamp. Jeg vil ikke sige, at jeg fortjener at vinde. Jeg synes heller ikke, at jeg fortjener at vinde. Jeg tror, at udgørelsen havde været meget fair. På trods af, at jeg smed den i 80'erne, men det der mål til sidst, mand. Altså, puha, FIFA 20, det kan være hårdt. Det kan være rigtig hårdt, at det fortjener, det synes jeg er dumt at høre på. Jeg synes, det udgørelsen har været okay.
Esther spiller en god kamp, Mo spiller en god kamp, men jeg synes faktisk ærligt talt, at vi begge spiller en god kamp. Så jeg er vigtigt, at det er ufortjent, men ja, det er jo lidt dejligt spil. 2-0, ikke? Uha. Hello. Varm. Jeg spillede en fin kamp, altså det var, jeg spillede ikke en rigtig god offensiv kamp, hvis jeg skal være ærlig. Jeg skaber jo ikke noget i første halvleg, men jeg vidste, at han næsten ikke må få nogen udbanemål, så det er også en balancering med at sats og være god defensiv. Og jeg synes alt i alt, vi fortjener den her, så jeg synes, at jeg har 2-3 chancer, han bare skal score på, hvor overligger lige på stregen. Så jeg synes alt i alt, at det er meget fortjent, at vi vinder. Og hvad siger du til coach derovre? Han råber som han har vundet i lotto. Altså. Ja, altså jeg har prøvet at score før i det 91. minut, hvor det så går galt, så jeg skulle lige, det var ikke hjemme. Okay.